Frank Jensen mange gange de sidste måneder. Så er det Nikolaj Kirk. Er der nogen, der har sat dagsordenen omkring Amager Fælled, så er det Nikolaj Kirk. Så giv Nikolaj en rigtig stor hånd. Kommer han her og fortæller. Kære venner, hold kæft, hvor er det dejligt at se jer. Vi har sejret. Vi har sejret af helvede til. Meget mere, end vi selv forstår. Aldrig før har kridthulen og salamanderen og pilalanden og en mikrofon blevet skrevet om så meget i pressen. Aldrig mere. Kan jeg holde den i hånd? Aldrig før, og jeg mener det, aldrig før har pressen skrevet så meget om Københavns vilde natur. Selv her i morges, der vågnede jeg til en leder i Politikken. I har måske også benærket den. Der stod, det var torskedumt. Måske ikke torske, men der stod, det var dumt at bygge på unik natur. Det tror jeg er rigtigt. Og jeg tror faktisk, at vi har et problem, som vi ikke helt har forstået endnu. Vi har svigtet os alle sammen. Vi har svigtet vores egen natur. Vi har glemt den. Vi taler ikke om den. Vi ser den ikke i den store mastodon, når de sender fjernsyn. Hvorfor skal vi se på hyæner og løver, der slås, når vi har kampe alle steder i Danmark blandt insekter og padder? Det er mindst lige så store kampe. Det er samfundssvigt, som vi skal lade om på. Og jeg kan love jer for, selvom vi ikke får reddet strandingen, det tror jeg, vi gør. Men hvis vi nu ikke gjorde, jeg tror, vi har guderne med os. Hvis vi ikke gjorde, så kan vi være sikre på, at fremover, når en på rådhuset tænker, jeg nakker lige et stykke mere, så kommer han eller hun også til at tænke, der bliver ballade. De bliver sure. De finder sig ikke i det. Vi har fået nok. Men jeg er også bekymret. Jeg er rigtig bekymret som københavner. Jeg har noteret mig, Frank Jensen, vores overborgmester. Kære Frank, jeg har noteret mig, han måske slet ikke forstår ordet biodiversitet. Han flygter i hvert fald, når jeg bliver spurgt til det. Det er jo ikke sundt. Og jeg kigger på hans miljøoverfører, og jeg forstår, at han synes, det er skide ligegyldige svampe og biller, der findes ude på strandingen. Jeg er ikke enig. Og for kort tid siden, der var der en journalist, der viskede mig i øret. Hvad får du ud af det her? Jeg kiggede på ham og tænkte et sekund. Så kiggede jeg lidt kraftigere på vedkommende. Så skal du høre her, min ven. Jeg elsker hver eneste tur på min lille cykel. Jeg cykler gangen gennem grusstierne. Jeg hader asfaltstien, for den ødelægger vores natur. Farten bliver sat op, og vores børn kan ikke gå der. Men jeg kører hen ad gruset, møder et lille bump. Jeg ser en hare. Jeg ser nogle fugle i luften. Jeg kommer forbi Grønjordssøen, og jeg kører hele vejen ud til den gamle strandeng. Jeg lægger mig i græsset, lige midt i strandengen i det høje græs. Blandt pilelanden og alle de der halvgræsser, startyperne. På panden af mig, der springer en tusse. Den sidder og kvækker. En kridthule, som ingen kendte for et halvt år siden. Jo, der var Lars Andersen, den gamle ræv. Han kender kridthulen. Men Lars Ander, vi har sgu glemt kridthulen. Vi har stadig ikke helt forstået den. Den er hvid og har dul på hovedet. Men hvad fanden laver den? Vi har brug for oplysning. Det er vigtigt. Men det er nede fra enden af mine fødder, der vokser en orkidé op. En vild orkidé. Og den vokser kun op, fordi der er nogle skide ligegyldige svampe nede i den næringsfattige jord. For var de skide ligegyldige svampe der ikke, så var den orkidé for længst forsvundet. Den ville aldrig være kommet op. Så kære miljøoverfører, jeg tror ikke, du har en skide forstand på natur. Og det er synd og skam. Og derfor må vi kræve, at vores politikere begynder at sætte sig ind i det. Fordi den gamle strandeng, den er 5.000 år gammel.
Især Frank Jensen desværre. Forestil jer 5.000 mennesker, lidt eller i dag, bosætter sig oven på den gamle strandeng i et bæredygtigt byggeri. Forestil jer det lige. Sikke en larm. Sikke en lysforstyrrelse. Sikke en massiv storm, der kommer. Hvad tror I, der sker med resten af fælden? Hvad tror I, der sker med de særlige fugle? Jeg har fået viske i ørerne af DOF, Dansk Ornitologisk Forening, at de er pisse bekymrede. De er pisse bekymrede. De mener faktisk, at det vil gå så kraftigt ud over fuglen, at de forsvinder. Skal København kun være parker med solsorte, duer og ænder? Og så masse skader. Er det det, vi vil? Nej! Vi vil have rådom! Ja! Vi vil have rovfugle! Ja! Vi vil have alle de fantastiske væsner! Ja! Og prøv at høre, venner. Når jeg kigger ud over os selv i dag, så ser jeg jo folket. Ja! Vi står ikke tre luder og lommetyv her. Vi står folket. Ja! Jeg ser børn. Jeg ser gamle. Ja! Jeg ser nogen med en lav uddannelse som mig selv. Men jeg ser også et par enkle med lang uddannelse. Det er skønt. Vi kan godt vinde den her sag. Men det kræver, at vi går ind i den. Det kræver, at vi alle sammen begynder at joine. Vi skal melde os ind i Dansk Naturfredningsforening. Vi skal hjælpe verdens skove. Vi skal gå hen til Amager Vest. Vi skal samle tropperne. Og vi skal ikke bare give et like. Vi skal bruge tid. Og er der tid? Tid er vores vigtigste pengemoment, kan man sige. Hvis vi offrer tid, bliver vi stærke. Og så lærer jeg selv en lille ting, som er vigtig. Skriv til Frank Jensen. Ja! Jeg har taget en lille ting med til os alle sammen, også til Frank. Han kan jo begynde at skrive til sig selv. Skriv til overborgmester@kk.dk. Det kan I godt huske. Overborgmester@kk.dk. Skriv til ham og spørg, om han er styr på Byhavn. Spørg, om han gider få dem til at rydde op dernede. Det er næringsfattig jord. I øjeblikket ligger der flis ud over det hele med masser af næring. Vores natur dør dernede. Skriv til Frank, at de skal rydde op. Stå op om morgenen, og så gå ned og børste jeres tænder. Og når I har børstet dem godt, både under og over munden, så gå ind og skriv til Frank. Og når jeg skrev til Frank, så lav jeres kaffe. Husk at lave dem godt. Stempel eller espresso. Mælk i, hvis I bruger det. Og så sæt jer ned og skriv til overborgmester@kk.dk og fortæl dem, hvad vi synes. Og når I har gjort det, så husk at give jeres kanariefugl foder. Og gå en tur med katten, hvis den altså kan det. Og så gå tilbage og skriv til Frank igen. Spørg ham, om han forstår biodiversitet, altså forståelsen af ordet. Spørg ham om det. Skriv til Frank igen. Og spørg ham, hvordan det kan være, at næsten 10.000 kvadratmeter er meget nede derude. Det kunne man godt gøre på en anden måde. Ligger der ikke andre, der har budt ind på den opgave? Det tror jeg. Spørg Frank, om han vil fremlægge det. Og når I er færdige med det, så gå på arbejde og pas jeres arbejde. Ligesom jeg gør. Og så kom hjem, og så skriv til Frank. Vi skal blive ved med at presse Frank. Fordi mange gode socialdemokrater er grønne. Og de har brug for at presse. Presse bliver lagt på Frank, så han ryster i bukserne. Vi er godt på vej, men vi skal videre. Skriv til Frank. Spørg ham, om han selv styrer sin politik, eller om det er Lars Kramer, om det er Carsten Koch, om det er Lars Weiss over i By- og Havnsbestyrelse, der styrer det, han skal bestemme. Skriv til Frank! Og så lad os for helvede passe på vores sidste natur i den her by. For det er ikke til diskussion, og jeg har sagt det mange gange, og jeg siger det gerne igen. Frank, vis mig et sted i byen, der har så høj og fantastisk biodiversitet, som lige derude, godt 800 meter herfra. Vis mig bare et sted. Jeg har lige været derude. Der så vi 5 snore, der lå og bollede. Det var et fantastisk syn. Og de snore, de store for øjeblikket. Jeg har sgu aldrig set snore i Fælledparken. Eller i Kongens Have. Og vores børn har brug for at vågne op.
tror, Pasmus, jeg tror, Søren Frank må opgive sit lille projekt. Selvfølgelig kan der bygges andre steder. Smag på bordet. Forestil jer, hvis København aldrig kunne bygge mere. Det hænger ikke sammen. Så vil byen være fortabt. Det er den jo ikke. Det er vilje og mod. Og vi skal hjælpe de partier, som allerede har indset det. Det er hele den grønne fløj. Jeg noterer mig, at konservative også byder ind. Og jeg har hørt i krogene, at Venstre kigger på det. Så der er altså godt gang i den. Og må det ikke, vi får presset Frank så meget, at strandingen overlever meget.